Som nogen af jer nok godt ved, så har jeg normalt, og har jeg velkommen, så har jeg normalt haft sådan en gorillapot, som blev løs i benene. Jeg havde den fuldstændig. Så købte jeg den her, et Manfrotto. Den har jeg været rigtig, rigtig glad for. Jeg vil stadig bruge den, fordi den er så dejligt kompakt. Men, så var jeg oppe og få penge tilbage for gorillapotten jo, som nogen af jer så med. Og nu har jeg fået en pakke. Det er ikke sponsoreret eller noget, det her. Nu har jeg fået en pakke. En anden tripod, jeg vil prøve at se, om det er noget, der virker. Kassen er sådan. Nogle af jer, der har set den unboxing af mit store stativ, som jeg lavede her for noget tid siden med min datter, Freja. Der så I det her mærke her. Så fandt jeg ud, skuddet af, at de har lavet tripod, så. Og jeg synes, det så meget specielt ud. Og det var noget, jeg gerne ville prøve. Man skulle tro, at jeg sponsorerede det mærke, men det er egentlig fordi, noget, der er fucking irriterende, så de her ballheads her, ikke? Der blev der lavet nye hoveder, eller sådan gevind, eller hvad man kan kalde det, jeg ved ikke, hvad det hedder, hele tiden. Så jeg tænkte, hvis jeg har det samme til den her, som jeg har, altså det samme mærke den her, og jeg har det samme mærke i mit store stativ, så behøver jeg kun at have, ja, et hoved. Igen kommer de mest. Jamen, den skal lige have rundt og varme den her. Det ser da rigtig fedt ud lige, at sådan en her med. For helvede, mand. Tripoden her. En ekstra pose til hvad? Til en pin. Og der er noget skrueværk. Så jeg skal svine ud. Ah, okay, den vejer faktisk ikke så meget igen. Det er hovedet, der vejer meget her, kan jeg mærke. Nu skal I prøve at se, hvad det her kan. Jeg ligger mig lige ned her, så I kan se med. Det, som jeg godt kunne lide ved det andet stativ, det store stativ, jeg købte, var, at stativ... Det, jeg godt kunne lide ved det store stativ, jeg købte, det var jo, det kunne folde sig så meget ud og bare så lille. Prøv at gætte, hvad det her, det kan. Jeg håber, det kan det samme. Man kan folde de her ud her, så den bliver længere. Fedt nok. Så kan man op bare sætte dem sådan her. Okay, syret nok. Der er sådan en lille gevind her, man kan, dreje rundt. Sådan der. Nu er de låst om, så de kan køre op. Det kan lige køre dem til siden, når de er nede. Sådan der. Og så er de låst her. Så kan de ikke, fuck det sygt, så kan de ikke køre ned. Det er faktisk meget bedre end gorillapotten, hvor benene bare falder sammen. Og de gør de egentlig næsten op på den der. Den jeg har på nu, der kan man kun vælge to. Her der kan man ligesom vælge det hele vejen op. Men ja, skal vi prøve at se, hvor højt den egentlig kan blive. Hertil. Og så mener jeg, at det ekstra hoved her. Okay, jeg har selv lige åbnet det, så jeg fatter ikke, hvad den her er til, men jeg tror, det er til at gøre den ekstra lang, det her. Men indtil videre, det virker til at være et fucking lækker stativ. Og jeg skal i hvert fald lige prøve det. Det vejer næsten ikke en skid. Det virker allerede til, at altså, jeg tror, jeg udskifter det med det her, jeg har nu. Fordi det, jeg har nu, det er rigtig godt, men det er sådan lidt plastikagtigt. Den her, jeg har ordentligt fat her. Det her, det er sådan lidt ordentligt til at have fat i. Jeg kan bare mærke, at der er noget at holde i her-agtigt. Altså, jeg ved ikke, hvordan man skal ellers bedre skal forklare det. Nu kommer det til det, at der også er en positiv ting ved det. Det er det her case her. Det har jeg normalt på kameraet. Det har jeg ikke lige nu. Den her side, altså den quick release, som jeg sætter ned i min buks, som jeg så kan rive op igen. Nedunder her, der sidder verdens dårligste skrue til at holde fast. Altså, I skal forstå det sådan her, at lige nu, der sidder der bare en skrue her i røven på den her, som går op i kameraet og holder det fast. Nedunder har jeg så normalt den anden tripod sat på her i siden, og så har jeg den her mount her sættende her. Det jeg så vil gøre nu, det er, at jeg vil fjerne den her skrue, der er nedunder her. Så vil jeg sætte, I kan se, der er tre huller her. Det kan passe med, at jeg kan sætte dem. Jeg kan sætte en skrue der, en skrue der, og så skal jeg have en skrue, der kan stikkes direkte igennem. Der er langt nok til at komme hele vejen ind og ud her, og sætte det så op i kameraet. Så sidder den her i hvert fald ordentligt fast på her, og så sidder, fordi at den skrue her, der sidder på nu, hvis I kan se det, så er den, jeg ved ikke, om jeg kan zoome lidt den sådan der. Jeg ved overhovedet ikke, om I kan se noget lige nu. Der er noget her space imellem, der er,
hvordan skal jeg forklare det, der ikke er skrue på, altså hvor der ikke er noget, så der er sådan noget tom luft, og det er til normalt, at man kan rykke rundt på den. Og det er da jeg så købte de her skruer her, og de er lige præcis et par millimeter for kort, og jeg vil gerne have fat i dem nu, så jeg vil lige løbe op og, hvad hedder det, købe nogle skruer, der er lidt længere. Lad os få gjort det. Okay, det jeg kom frem til nu, status, det er, man kan fucking ikke købe de der skruer i noget sted i Danmark. Og det har jeg fået at vide af to steder, jeg har været nu, Silvan og Bygma, at det er et eller andet tommerskrue eller et eller andet fucking dumt, der er ikke nogen skruer. Så det jeg gør nu, det er, at jeg må gå på Amazon igen og købe, sådan, købe lidt i blinde, om jeg kan finde den rigtige skrue-agtige. Så hvad hedder det, jeg får returneret de skruer, jeg har købt nu, fordi jeg kan ikke bruge dem til en fucking skide, mand. Så dem vil jeg simpelthen, jeg kan finde ud af at få returneret til Amazon. Ja. Og Ruskecenteret er ved at være lukket nu. Så ja, jeg må se, om jeg kan få returneret det lort, og det overgår jeg bare ikke, mand. Jeg havde fandme bare håbet, at jeg kunne købe én skrue et eller andet sted her i Danmark. Bare én, for jeg skal fucking kun bruge én skrue, men nej, det havde vi ikke. Jeg var nødt til det nu, når det er bare det hele, det går galt, så jeg var nødt til at drikke sådan noget usundt noget, det er ikke noget, jeg vil, men det er noget, jeg er nødt til. Så er jeg på vej hjem. Den sejr mindre. Nå, man skal ikke se negativt på alting, selvom det er noget fucking pislort. Nu får man sendt det der tilbage. Og så har jeg skrevet med Amazon om, at der er fælder med, at de betaler, hvis for det, det koster at sende tilbage. Så jeg får alle pengene tilbage for skruerne og sådan noget. Ja. Og det, så må jeg se, om jeg kan finde nogen, der er lidt længere på Amazon igen, nu der danske butikker ikke gider at sælge dem. Nu sidder jeg inde i min mors bil, fordi at vi lige vil køre op til posthuset og lige få, jeg vil ikke lige vise jer labelet, send den her tilbage til UK, så vil jeg simpelthen postvæsen siger det her, for jeg er nødt til at lægge ud, for det tror jeg sagde lige før. Jeg lægger ud for det koster at sende, og så vil Amazon ligesom give pengene tilbage. Så ja, vi skal lige op og købe noget aftensmad, og så ordne det her. Og der er 21 før mig, så vi går lige ind og handler imens vi venter. Lille kø jo. Så er vi kommet hjem. Der vil jeg være mad nu. Jeg skal faktisk ind og spise nu. Hvad hedder det? Den blev sendt. Det kan jeg ikke huske, det tror jeg slet ikke, jeg fik sagt. Jeg fik den sendt, men jeg skulle ikke betale for transporten. At det var sådan en returlabel, hvor man ikke skulle betale for at sætte det inde på postvæsenet. Så nu venter vi med at se, om den kommer frem, eller jeg bare får den tilbage igen. Hvor der står, at der ikke var, frimærker på. Men hun stemplede den af, og så jeg skulle smide den i en boks, eller en boks i en kasse. Så ja, det gjorde jeg. Så nu vil vi se, om den kommer frem til UK. Men nu vil jeg gå ind og få noget aftensmad, så ses vi lige om lidt igen. Jeg tror ikke, I kan se mig lige nu. Hvad hedder det? Jeg har prøvet at tage det her andet tripod på nu. Alt indtil nu er filmet på et andet tripod. Jeg ved ikke, I kommer nok ikke til at kunne se så meget. Men det er sindssygt let, og det ligger fucking godt i hånden. Jeg skal lige over med det her pap her. Jeg har ikke lige det der rig rundt om, så I får lige lyset sådan lidt forskellige steder fra. Jeg skal lige prøve at se, fordi det er en lidt anden måde, benene virker på den her, så jeg skal lige se, om jeg for eksempel kan stille den op på skraldespanden herovre, som jeg nogle gange gør. Bare for at se, om de her ben, det er det eneste minus, tror jeg, med det her, det er, at den er jo selvfølgelig ikke lige så fleksibel, som gorillapotten er, og den er jo heller ikke, altså, den er jo lige så fleksibel, jeg kan slet ikke snakke, som den anden, jeg havde før, men lad os lige prøve at se den måde, de ben her virker på, om de kan sidde på noget, der er lidt skråt. Kan den godt holde. Den er sådan rimelig højt op lige nu. Den er meget højere op end den anden. Men det ser ud til, at den sagtens kan holde kameraet. Det var det, jeg var lidt bange for, at den ikke kunne på sådan en ujævn flade. Men det kunne den godt. Den er meget, meget mere lang. Jeg kan lige prøve.
Den havde jo den der ekstra arm, jeg viste jer, ikke også? Man kunne få den lidt længere ud, men det skal jeg lige finde ud af, hvordan fanden jeg gør. Fordi jeg tror slet ikke, jeg behøver at få den så langt ud. Fordi lige nu, der kan jeg få kameraet helt herud til med strækt arm. Og det er jo meget mere længere, end jeg overhovedet behøver. Det er meget fedt. Men det er jo ikke derfor, altså det er ikke derfor, jeg købte den, men det er meget robust, og jeg føler ikke, at den er ved at falde af nu eller noget. Mit kamera, der alligevel vejer lidt. Så det er meget fedt, at jeg kan komme helt herud til, hvor jeg stadig har den godt i hånden. Og det er jo meget længere, end jeg behøver. Så det kan sgu godt være, at begynde at bruge den her fremover. Hvad siger I til at begynde at vlogge helt herudfra? Hej, og velkommen. Lad os komme indenfor igen. Jeg er ligeglad, hvad I laver. Lige snart I har set min video, så skal I gå ind og se den video, jeg har lagt i beskrivelsen. Jeg har lagt meget i beskrivelsen i dag, men den her ting her, den skal I se. Movie Location for filmlokationer YouTube-kanalen. Jeg smider den hernede, det er så fedt. Der er fandme lagt meget arbejde i det, det synes jeg, I går ind og se, hvis I er interesseret i film og sådan noget. De har lige lagt en ny video op, der hedder The Lord of the Rings, hvor det er lokationerne derfra for alle tre film, så der er noget at se til. Den var lidt over en time, og jeg er nået halvvejs ind i den. Den er fandme sej, den er. Så synes jeg, gå ind og se det. Jeg har lige klappet min computer sammen. Klokken den er 4. Jeg skal i seng nu. Tak for i dag. Vi ses senere i dag. Hej.